Det er jo ikke noget almindeligt fængsel, det her. Det er jo fuldstændig sindssygt sikret. Altså, det er jo kun for livstidsfange. Jeg skal ikke bare give os en smuk. Havde de regnet med? Det er hvad, når jeg er ved at brække mig af sultspade. Jeg tror ikke, de kan tjene sin sandwich sammen. Prøv at det er fuldstændig ugennemtrængt, det her fængsel. Vi må gå op og sige til Harald, at vi ikke kan få ham med. Kunne man forestille sig, at du kan holde op med at sparke, Bade? Jag är ledsen, men här framme får inte ni vara. Nej, det skal lige... Ni får inte vara här framme. Nej, vi skal lige sløjt lidt. Vi skal bare lige. Harald? Hvad får du hummer? Kan I ikke gå ned til jer selv? Du må selv være her. Jo, men jeg skal bare... hvordan fanden havde du tænkt, at vi skulle få ham ud? Vi kører vel en gravkode gennem muren. Jo, men nu er der jo ligesom 3 mure, ikke? Det er jo ligesom derhjemme. Rigtig bestik og stofservitter og alting. Det er du nødt til at finde på noget, Peter. Det er rigtig fint, ja. Hvad fanden sidder du og laver? Hvad sidder der og æder min krabbe? Utroligt. Du kan ikke gå ned til jer selv. Hvad har han egentlig lavet, Harald? Hvad mener du? Altså ham Ludvig, hvorfor sidder han i Sveriges hårdest bevogtede fængsel? Der må være noget med nogle parkeringsbøder og sådan noget. Lad nu være med at sidde. Det var utroligt. Kan I ikke gå ned til jer selv? Hallo? Hallo, undskyld. Jag är ledsen, men ni får inte vara här framme. Lad nu være. Så gå ned til jer selv. Ja. Altså, hvis man tænker over det, så det skal godt være, det ikke er helt umuligt. Det kan faktisk godt være, at man... Altså, hvis du sparker til mit sæde en gang til, så kommer man tilbage til.